Du efterlader mere end penge ved kassen i supermarkedet, for eksempel også et dataspor om, hvad du spiser og drikker. Og nu sikrer nye EU-regler, at du kan få indsigt i, hvilke oplysninger der bliver gemt. Marianne Kleist handler i Kvickly her i Ebeltoft, når hun er i sommerhus. Hun er både kunde og medlem, derfor har Coop personlige oplysninger om hende. Det er ikke noget, jeg egentlig tænker over eller har tænkt over i forhold til, når jeg handler ind eller bestiller varer. Nu har Marianne Kleist bedt om at få udleveret de data, hun blandt andet efterlader, når hun bruger sit medlemskort. Jeg kan se, at hun køber laktosefrie produkter. Vi har fået en ekspert til at se dem efter i sømmene. Så kan man se, for eksempel, at hun køber relativt meget økologisk, men hun er også lidt dobbeltmoralsk, fordi hun køber også ekstremt meget skyllemiddel. Jeg køber Dun Let og er velvidende om i forhold til natur og i forhold til eksem og andre ting, at det var noget, jeg skulle holde mig fra. Men jeg kan godt lide duften af det. Hendes data slader om en ting mere. Det fortæller også, at hun muligvis har en mælkeallergi, fordi hun køber en del laktosefri. Lige når jeg hører det der, de ved, at du gør det, så kan jeg jo godt tænke, at det er sådan lidt skræmmende. Alligevel er hun ikke bekymret. Jeg har egentlig ikke noget at skjule i forhold til mine indkøb. Det er godt for et supermarked, der gerne vil skræddersy sine tilbud. Vi prøver at målrette tilbudene via nogle personlige tilbud til vores medlemmer. Coop kan give dig noget, du med større sandsynlighed køber, end hvis du bare fik nogle brede reklamer. Er man meget interesseret i økologi eller i laktosefri mælk, jamen så kan det jo være det, der er relevant at få tilbud på. Indkøbsturen er forbi. Nye data bliver indlæst elektronisk. Er du medlem? Ja. Men det får ikke Marianne til at ændre sine indkøbsvaner. Nej, det kunne jeg ikke. Overhovedet ikke. De nye databeskyttelsesregler sikrer blandt andet, at virksomheder som Coop ikke kan dele dine personlige oplysninger med andre parter.